Hej og velkommen til Spørg Kasper. I dag der har jeg fået en pakke for noget der hedder Spilministeriet her på YouTube. Jeg lægger selvfølgelig deres link i beskrivelsen, så I lige kan tjekke den hernede, fordi de laver nogle rigtig fede sådan anmeldelse, eller sådan hvor de anmelder film og sådan noget. Eller ikke film, spil selvfølgelig. Spil. Jeg ved ikke lige, jeg prøver lige, så jeg kan stille. Jeg ved ikke, jeg synes næsten, I skal tjekke dem ud. I stedet for, at jeg står sådan og siger alt muligt, så kan I selv sige, om det er noget, I gider at se på, selvfølgelig. Men hvis I kan også kan lide spil og sådan noget, så synes jeg, så røg der noget ud her. Lad os se, hvad det er. Så er en pose. En pose M&M's. Lækkert. Wow. Skumbananer. Det er allerbedst kan lide. Så der er lige en monster. Og så er der et Nintendo-spil. Tetris. Jeg elsker Tetris. Og så, hvad der mere i, så ligger der et brev. Til spørge Kasper fra Spilministeriet. Så har de sådan noget. Ja, men jeg synes i hvert fald, I skal tjekke dem ud i Spilministeriet. De, der er også et, jeg ligger selvfølgelig et link hernede. Så kan lige prøve at få sjovt og se, hvor mange skumbananer jeg kan have i munden. Er I klar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så skumper jeg. Jeg husker at tage sig ud hernede. Hej.